Hvor kommer den herfra? Den forunderlige søde musik. Jeg har lige drevet det land efter det frygtelige forlis. Og jeg sad og sørgede over, at min far var druknet. Er druknet. Min kære far, Napolis store konge. Umærkeligt voksede musikken frem, og den dæmpede både havets vrede og min sorg. Så var det som om, der var på vej væk. Jeg måtte følge efter. De smukke toner dragerne. Hvad er det for en ånd? Nej, mit barn. Han er simpelthen et menneske som os. Et menneske? Kan et menneske virkelig være så smukt? Se så ædel ud. Du ophøje væsen. Du må være den gudinde, som denne fortryllende musik priser. Nej, jeg er blot et menneske. Et menneske på denne fjerne ø, som taler det samme sprog som jeg. Du er det smukkeste væsen, mine øjne har set, og nogensinde vil få se. Og jeg har ikke turde drømme om, at så smukt og ædelt menneske som du skulle eksistere i denne verden. Det går lige præcis, som jeg håbede. Fint arbejde, Ariel, min kære ånd. Se mig nu. Hvem er? Jeg hedder Ferdinand. Jeg er den eneste overlevende fra et skibsforlis. Min far, kongen af Napoli, druknede, ligesom hans bror Sebastian, hertugen af Milano, og den ædle gamle Gonzalo. Jeg var kronprins, så nu var min kære far død, må jeg være konge. Og du, fortryllende skabning, hvad er dit navn? Jeg hedder Miranda. Ferdinand og Miranda. Det lyder det meget. Min kære, smukke Miranda. Hvis du vil, gøre det til dronning af Napoli. Og nu går det for hurtigt. Det er vist bedst, jeg griber ind. Du er hverken kronprins eller konge. Du er forklædt som en spion, der er kommet til øen for at tage den fra mig. Nej, far! Gå væk! Ti stille. Så spion, nu er du min fange, og nu skal jeg nok sætte dig i arbejde. Far, han er ikke spion. Han er det smukkeste og mest ædle. Så er det nok. Det er en bedrager, du står og forsvarer. Jeg forstår ikke, hvad det gør med min far. Hun har det så godt så røg. Ej, det var. Hør her, hvad du skal gøre. Hold